Hvorfor holder du på væggen? Og skyder den indover. Jeg ved ikke, hvad han laver, manden. Hvorfor kører du ud fra målet? Shit. Hvorfor kører du ud fra målet? Fordi du ikke har styr på det. Nej, hold nu kæft, altså. Du skal ikke køre ud fra målet. Den er ikke farlig. Den er du har ikke styr ikke på farlig. Det. Du har ikke styr på det. Nej, men det har du så, det har du så virkelig heller. Ej, hvor er det sindssygt, det der. Altså, det var kun fordi du også ramte den.